Hallon. Nej. Ja, mens ryger. Ja, det er dejligt, ikke? Ja. Mens han ryger. Hold da op. Jeg skal op og hente kode, der. Hvad er det? Der er hugge. Han taler op og tager palmasaft. Og palmasafen, de er snaps. Hvis de koger de på 3 timer, så bliver de palmasukker. 3 timer. Og det laves ligesom på læsø, når man syder salt. Han var rimelig helt. Altså man lægger det. Ja, Der er hakket ind. det er rigtigt. Det er rigtigt. Alligevel. Ja, okay. Uden net. Der er ikke så meget i. Hvordan får man saft i den? Så vi har vand her. Ja. Palma, det har blomster. Ligesom den der, ikke? Så blomster, når vi tænker. Ja, ja.